Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne fortælle jer om Lego-mændenes eventyr. Det her bliver meget... Jeg fryser! Ja, det ved vi godt, men altså, det her bliver Lego. Sådan noget Lego meget... Jeg fryser! Ja, 10 stille. Ja, og meget om Lego. Og ja, vi skal nok få ham derude næste gang. Og ja, I kan nok se, der er en masse, hvis I kigger på de der lange nogle. I kan se, der er en masse prikker, de der lange. Meteorer. Det er fordi, at der er nogle folk, der har skudt vores base ned, så der skal vi også bygge lidt. Men ja, det var faktisk bare det. Og jeg fryser! Lego-mændenes eventyr. Hej hej.